Mit navn er Sofie Mor Devestrøm Andersen. Jeg er 23 år gammel. Jeg kommer fra Aalborg. I min hverdag der læser jeg en bachelor i administration. Udover det, så arbejder jeg i en skobutik. Jeg elsker mode og læser rigtig mange modeblade. Og så er jeg sammen med min familie, som jeg elsker ekstremt højt. Min stærkeste side er, at jeg er meget omsorgsfuld. Jeg er en meget glad og smilende person, der altid ser det positive, selv i mindre positive situationer. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg altid tænker på andre end mig selv. Jeg sætter en ære i at hjælpe, hvor jeg kan. Min familie, mine venner, generelt bare folk omkring mig, vil jeg gerne have, at de har det godt. Og hvis jeg kan være med til at hjælpe dem med det, så vil jeg gerne. Jeg skal vinde Miss World Danmark 2014, da jeg synes, at det ville være en kæmpe ære for mig at repræsentere Danmark i London. Udover det, synes jeg også, det kunne være fedt at prøve at vise de andre lande, at Danmark er et multikulturelt samfund, hvor der kommer en pige med, der har nogle store afrikanske krøller og nogle store læber og har lidt anderledes look end bare det traditionelle danske.